this morning, you around for my shoes. Everybody got this, oh, walking through the world. But this morning, you around for my shoes. But you know that I got these, oh, walking through. Feel like blowing my lonesome home. Got up this morning, now this plane east was gone loud. I feel like my lonesome home. Well, I got up this morning. All I had was gone. Well, eat this morning if I have to. Well, I blind. Oh, for Don't mind dying, even this morning. I have to ride blind. Babe, I've been mistreated. Babe, and I don't mind dying. Well, some people tell me that the word blues ain't bad. What's the feeling I'm on? Fanden er den henne? Fanden er min sok? Orange. Der er nogle fucking orange her, mand. Orange, der er ikke nogen fucking orange. Snæblen er kommet nu, må det snart være vores tur. For vi længes efter piger og drenges. Vi skal ud i det blå, kun med klipklapper på. Lad os danse til rytmisk musik. Åbne en bajer, sludre med sejr, som arbejder med kosmetik. Pigerne summer, forkølelsesår springer ud i fuld flor. Køerne kælver, nu må det snart være vores tur. For vi Hvor er min sok? Bitten. Hej Bitten, det er Ulf. Nu skal du bare høre. Du er nødt til at komme over lige nu! Hvad så? Hvorfor skulle jeg komme herover? Jeg har noget vigtigt at fortælle dig. På en skala fra 1 til 10, hvor 1 er ubetydelig og 10 er ubetinget vigtighed, hvor vigtigt er det så? 10 med pil op. Så sig det dog. Se her.
Men der er jo kun én stok. Og du skal hjælpe mig med at finde den anden. Så er der post. Så er der post. Hvad pokker er der i pakken? Det er den sok, jeg har let efter. Hvad vil jeg skrive under her? Ja. Tak skal du have. Selv tak. Hej, hej. Farvel. Hej, hej. Hej, hej. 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 Kom igen, når der er post igen. Farvel. Nå, han virkede som en meget flink fyr. Ja, det gjorde han. Fuck, man. Det var godt. Der er en telefon dernede i pakken. Hvad pokker? I pakken? Hvad ved du mig?